I den her video der vil vi gennemgå tre små forsøg, som hver indeholder endo- eller eksoterm reaktion, og de vil så hjælpe os med at forstå størrelsen entalpi. Og herudover så vil vi igennem en reaktion mellem natriumhydroxid og saltsyre eftervise Hesses lov. Entalpi kan fortælle os, om en reaktion er ekso- eller endoterm, og hvis tilvæksten i entalpi er negativ, er reaktionen altså eksoterm, mens den er endoterm, hvis entalpitilvæksten er positiv. Og det første forsøg, vi vil gennemgå, det er det, vi kalder hot kakaokop. Og det vil altså vise princippet i en selvvarmende kakaokop. Og i koppen er der calciumklorid i pulverform samt vand. Og når calciumklorid så opløses i vandet, opnås en varmeeffekt. Og det er den her varmeeffekt, man altså udnytter i kakaokoppen. Og reaktionen er her, at vi ser calciumklorid, som så spaltes til ioner i vandet. Og vi afvejer 10 gram calciumklorid, som opløses i 50 gram vand, og så ved brug af Log Pro, så måles temperaturen, altså både starttemperaturen, inden vi tilsætter calciumklorid, og sluttemperaturen, som vi har målt, når vi har i Log Pro kunne se, at temperaturen ikke vil stige mere. Og temperaturtilvæksten, den har vi fået til de 13,3 Kelvin. Og da vi nu kender den, så kan vi altså beregne reaktionens varmeudvikling, som er givet ved det her Q-reaktion lige med massen af opløsningen, og C, som er vandspecifikke varmekapacitet, og så gange temperaturtilvæksten. Og vi har afvejet massen af opløsningen til ca. 59 gram, og vandspecifikke varmekapacitet er 4,182 joule over Kelvin gange gram, og så har vi temperaturtilvæksten. Og der får vi så, at Q-reaktionen den er lige med de her ca. 3,3 kJ, og da det altså er en positiv værdi, så afgives der altså varme til omgivelserne, og det er altså også derfor, at man gør brug af den her reaktion i den selvvarmende kakaokop. Og da vi nu kender Q-reaktion her, så kan vi også beregne den molare entalpitilvækst. Og der kan vi se hernede på formlen, at vi altså får brug for stofmængden. Og den finder vi ved at have massen af calciumklorid divideret med den molare masse. Og vi afvejede jo massen til de her cirka 10 gram, og den molare masse er slået op i databogen til 110,98 gram per mol. Og så får vi så stofmængden til de 0,090 mol. Og så indsætter vi værdierne i formlen for den molare entalpitilvækst og får minus 36,5 kJ per mol. Og vi har altså, at entalpitilvæksten er negativ, og det vil altså sige, at vi har med en eksoterm kemisk reaktion at gøre, og der afgives varme til omgivelserne. Og for at have en værdi at sammenligne resultatet med, så beregner vi tilvæksten af standardentalpien for reaktionen. Og der har vi så opskrevet her, hvilke værdier sådan noget for standardentalpien vi skal indsætte. Og der har vi så indsat værdierne og fået minus 81,76 kJ per mol. Og det vil altså sige, at vi har en afvigelse på cirka de her minus 45,3 kJ per mol fra den vi har bestemt eksperimentelt, og så den vi har bestemt ud fra standardværdierne fundet i databogen. Og den her afvigelse, den kan altså hænge sammen med, at der er afgivet varme til luften eller omgivelserne, i det at vi ikke havde et lukket system. Og den her afgivelse til omgivelserne, varmen, vil altså resultere i en lavere temperaturtilvækst, der igen vil resultere i en lavere Q-reaktion, varmeudvikling, som der så i sidste ende vil medføre, at tilvæksten i entalpi vil være højere, altså som vi ser her, mindre negativ. Sluttemperaturen i vores forsøg var de her 293,85 Kelvin, hvilket svarer til 20,7 grader. Og
Det er en temperatur, der er noget lavere end den, man måske vil forvente i en selvvarmende kakaokop, og i kakaokoppen anvendes meget mere calciumklorid, end vi har benyttet i det her forsøg. Og det er altså nødvendigt for at få en maksimal varmeeffekt. I kakaokoppen anvendes ca. 50 gram calciumklorid og 60 ml vand, og det er muligt at vurdere, om mængden af calciumklorid, der er i koppen, kan opløses i den tilhørende vandmængde, hvis man kender calciumklorids opløselighed, og den har vi slået op i databogen til de her 0,4213 gram per milliliter. Og så finder vi ud af, hvor meget calciumklorid, der kan opløses i de 60 gram vand, og det gør vi ved at gange de to værdier, altså 60 ml vand gange calciumklorids opløselighed. Og der får vi så 25,278 gram, hvilket jo kun er cirka halvdelen af de her 50 gram calciumklorid, der altså anvendes i kakaokoppen. Og der er altså et overskud af calciumklorid for at sikre, at alt ikke opløses og forbruges, så der ikke opnås en maksimal varmeeffekt. Derudover så har vi lavet et forsøg med kugleposer, og kugleposer de bliver kolde, fordi der sker en endoterm kemisk reaktion. Det der sker, det er egentlig, at ammoniumnitrat bliver opløst i vand, som det ses her. Ved selve forsøget, der gjorde vi det, at vi puttede 50 ml vand i et skumbæger, og bestemte så vandets starttemperatur til 20,2 grader Celsius, altså 293,35 Kelvin. Derefter så tilsatte vi så 10 gram ammoniumnitrat, og foretog så løbende temperaturmålinger ved hjælp af et termometer, som var koblet til vores computer. Og så kunne vi altså bestemme, at den laveste temperaturmåling var 7,6 grader, svarende til 280,75 Kelvin. På baggrund af de her temperaturværdier, så kan vi beregne temperaturtilvæksten, som det ses her. Og vi får altså en temperaturtilvækst på minus 12,6 Kelvin. Vi bestemte opløsningens samlede masse til 58,8 gram, og vi nu benytte den formel, der ses her, til at bestemme Q-reaktion. Højre siden af den her formel, det er et udtryk for den energi, der bliver tilført vandet. Det vil sige, at vi antager, at reaktionens varmeudvikling udelukkende går til at køle vandet ned. Opløsningens masse, temperaturtilvæksten og vandspecifikke varmekapacitet kan vi så indsætte i den her formel, og på den måde altså beregne Q-reaktion. Vi fik Q-reaktion til minus 3 kJ, og det vil sige, at Q-reaktion er altså negativ, hvilket betyder, at der bliver tilført varme til systemet under den her reaktion. Ligesom i hot kakaokop-forsøget, så vil vi beregne entalpi tilvæksten, og igen så bruger vi den formel, der ses her. Og ja, altså her har vi så Q-reaktion, der bliver divideret med stofmængden af ammoniumnitrat, i det vi vil bestemme den her molar entalpitilvækst, altså tilvæksten i entalpi per mol reaktion. Vi kan nu beregne den her stofmængde, som vi benyttede, og igen så tager vi udgangspunkt i massen af ammoniumnitrat og den her molare masse af stoffet, og bestemmer derved den benyttede stofmængde. Så indsætter vi formlen og får på den måde en molar entalpitilvækst på 24,8 kJ per mol. I det den her reaktion den er endoterm og altså optager energi fra omgivelserne, så bør entalpitilvæksten også være positiv, så det her resultat stemmer meget godt overens med vores forventninger. Derudover så har vi altså også beregnet den molare tilvækst i standardentalpi ud fra de her molare standardentalpier i databogen, og får dermed den her tilvækst i standardentalpi til 25,7 kJ per mol. Det vil sige, at der er en god overensstemmelse mellem vores beregnede værdi og den her eksperimentelt bestemte værdi. Der er en relativt lille afvigelse. Den relative afvigelse er minus 3,5%. Men altså, vi ser stadigvæk, at den her eksperimentelt bestemte værdi er lavere end den beregnede. Og årsagen til det kan være, at vi ikke arbejder med et varmeisoleret system. Vandet i vores skumbæger kan altså være blevet varmet lidt op af omgivelserne, eller kulde fra reaktionen kan have sænket luftens temperatur frem for vandets.
og det betyder i sidste ende, at den her entalpitilvækst bliver for lav. Vores sluttemperatur var 7,6 grader Celsius, hvilket ikke er specielt lavt sammenlignet med sluttemperaturen i en rigtig kuldepose. Og det kan simpelthen skyldes, at koncentrationen af ammoniumnitrat er langt mindre i vores forsøg end i rigtige kuldeposer. I vores forsøg der havde vi en formel stofmængdekoncentration af ammoniumnitrat, som svarer til 2,5 molær. Men i rigtige kuldeposer, der benytter man altså 214 gram ammoniumnitrat per 220 ml vand. Det svarer til en formel stofmængdekoncentration på 12,2 molær, hvis der bruges ammoniumnitrat uden krystalvand. Der er en langt større koncentration af ammoniumnitrat i de her kuldeposer, og det betyder, at en større andel af ammoniumnitraten bliver opløst i vandet, og temperaturen falder derfor mere. Endelig har vi set på reaktionen mellem natriumhydroxid og saltsyre, og når man blander de her syre og baser, så kan der altså ske en varmeudvikling. Og vi vil bestemme den molar entalpitilvækst for neutralisationsreaktionen, der forekommer, når vi blander natriumhydroxid med saltsyreopløsning. Og vi har bruttoreaktionen heroppe, hvor vi kan se, at natriumhydroxid og saltsyre bliver spaltet, og vi får dannet noget vand, H2O. Og som det også ses, kan vi altså dele reaktionen op i to delreaktioner. Og ifølge Hesses lov, så vil bruttoreaktionens entalpitilvækst være lig med summen af de her to delreaktioners entalpitilvækst. Og vi vil finde de molare entalpitilvækster for alle tre reaktioner og undersøge, om Hesses lov gælder, altså om den kan bekræftes. Og det gør os altså ved samme fremgangsmåde, som vi har gennemgået for hot kakaokoppen og kuldeposen, ved at vi finder delta T, temperaturtilvæksten, varmeudvikling, Q-reaktion, og endelig så finder vi stofmængden, som skal bruges til at finde entalpitilvæksten, og vi indsætter de kendte værdier og får minus 86,2 kJ per mol. Og vi har altså, at den molare entalpitilvækst er negativ, hvorved vi kan sige, at reaktionen er eksoterm, altså der afgives varme til omgivelserne. Og igen så har vi beregnet også den molare tilvækst i standardentalpien, og den har vi fået til de her minus 100,25 kJ per mol, hvilket jo ikke er så langt fra den vi har bestemt eksperimentelt. Og det samme gøres altså ved delreaktionen 1, hvor vi har fået den molare entalpitilvækst til minus 35,9 og standard entalpitilvæksten til minus 43,35 kJ per mol. Og igen ser vi en lille afvigelse, hvilket kan være forårsaget af, at vi ikke kan gøre med et helt lukket system. Og til slut har vi altså set på delreaktion 2, og igen beregnet den molare entalpitilvækst til minus 55,8 kJ per mol, og igen beregnet den tilvæksten i standardentalpien, som vi har fået til de her minus 56,9 kJ per mol. Og vi ser igen den her afvigelse, som jo så også her kan skyldes, at vi ikke har med et helt fuldstændig lukket system at gøre. Ud fra vores eksperimentelt bestemte værdier, så finder vi den samlede entalpitilvækst for delreaktion 1 og 2. Og det kan vi se, at det er minus 91,7 kJ per mol, mens entalpitilvæksten for bruttoreaktionen var minus 86,2 kJ per mol. Der er altså en god overensstemmelse mellem summen af de her to delreaktioners entalpitilvækst og entalpitilvæksten for bruttoreaktionen, ligesom Hesses lov siger. Ud fra de molare standardentalpier, der har vi også beregnet den summen af de her entalpitilvækster for delreaktion 1 og 2, og på den måde fået minus 100,25 kJ per mol, hvilket stemmer fuldstændig overens med bruttoreaktionens entalpitilvækst. Så alt i alt, så kan man sige, at der er en god overensstemmelse mellem de eksperimentelle værdier og standardentalpiværdierne, og vi samtidig ud fra forsøget altså har bekræftet Hesses lov ved at finde ud af, at entalpi er en tilstandsfunktion.